Hej alle sammen, og velkommen til den her meget hurtige infovideo, og meget vigtig. Men det der sker her for tiden, det er, at min computer den har valgt at sådan fucke lidt, kan man sige. Sådan, altså, jeg var i gang med at genstarte den, så jeg slettede alle tingene på computeren, og nu gider den så ikke at gå videre. Og sådan. Der er sådan et sted, hvor, hvor man skal skrive sin dato og alt muligt ind. Der gider den så ikke at gå videre, altså den gider ikke at gå videre, og det er sådan, jeg kan ikke sådan lave det, kan man sige, altså jeg har prøvet 100 gange at gøre det, den sådan siger, man skal gøre for at kunne komme videre, men der er bare intet, der hjælper, jeg har sat en internetkabel i, det hjælper ikke, jeg har prøvet alt muligt, der er intet, der hjælper, og jeg er ved at give op, men ja, jeg har faktisk lidt givet op, kan man godt sige, men det jeg faktisk bare vil sige i den her video, det er, at der ikke kommer nogen videoer, indtil jeg nu køber mig en ny computer, som bliver meget mere gaming-agtig computer. Sådan, ja. Så I kan bare sådan glæde jer til, at der kommer en ny video op. Og jeg undskylder virkelig for, at jeg ikke har uploadet video her på tid, her på det sidste. Men det er også, fordi jeg heller ikke har haft tid til det og alt muligt. Så, Men det næste, jeg også lige vil sige, det er, at jeg har valgt, at når jeg får min nye computer, eller når jeg køber min nye computer, så har jeg faktisk valgt at sige, at alle de serier, jeg har på min kanal lige nu, de bliver slettet. Altså, jeg starter helt forfra med sådan nye serier. Selvfølgelig så skal jeg nok sådan holde på Asylum Challenge. Altså, jeg skal nok sådan beholde Asylum Challenge, for jeg har ikke sat et afsnit op endnu. Og jeg har heller ikke filmet et afsnit. Jeg har heller ikke fundet simmerne, for det har jeg ikke haft tid til. Så ja, I må have en mega fed dag, og det var faktisk bare det, jeg ville sige til jer. Jeg håber virkelig snart, jeg får det her fikset, så jeg kan uploade nye videoer, men jeg tror nok, det sådan kommer til at have været 2-3 måneder, og så er jeg klar igen. Men jeg ved det ikke. Ellers så må I bare sådan, det kan godt være, at jeg laver andre videoer. I kan bare komme ned i kommentarfeltet med en masse idéer til, hvad for nogle andre videoer, jeg kan lave indimellem, så... Yes, det var faktisk bare det, jeg ville sige. I må have en mega fed dag, og ses vi. Hej hej!